Ser dine fliser også sådan her ud, så giv det med Bollerup Jensen flisebehandling og få belægninger og alt andet skidt væk, nemt og hurtigt. Fej og skyld fliserne, så alt løst snavs er fjernet. Fordel fliserensen med en sprøjte og skrub det godt ind med en kost. Lad det arbejde i minimum 10-15 minutter. Så skrubber du grundigt med en stiv kost, eller ved særligt genstridige belægninger bruger du en patio cleaner. Så skyller du fliserne rene for opløst snavs, og så ser resultatet sådan her ud. Sådan ser dine fliser ud før, og sådan ser de ud efter en behandling. Beskyt det flotte resultat med en imprægnering, som du kan sprøjte på med en helt almindelig havesprøjte. Sørg for, at imprægneringen kun kommer på fliserne. Når fliserne er renset og imprægneret, så er det let at vedligeholde det flotte udseende. Snavs og belægninger bider sig ikke så let fast og fjernes nemt med en kost. Bollerup Jensen flisebehandling. Nemt, effektivt og miljøvenligt.